Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i thrilleren Midnight in the Switchgrass fra 2021. Get up. Wash your arms and legs off with a sponge. Do it. Now! See? See? It's right here, sweetheart. Here you go. Pensacola, Florida i 2004. En tilfældig forbipasserende på en lille landevej gør et grusomt fund. En ung pige er brutalt myrdet, og hendes lig er dumpet som en skraldepose i nærheden af vejen. For politimanden Brian Crawford, så er det her fund af det her lig af den her pige ikke nogen overraskelse, fordi han har længe været i hælene på, hvad han mistænker er en seriemorder, der benytter sig af lige præcis den her fremgangsmåde. Alle de ofre, som Crawford mistænker den her seriemorder står bag, de er alle sammen unge piger, og de er blevet snuppet i forbindelse med nogle af de her truckstops, hvor de her langturschauffører, de stopper og ja, gør ting og sager, måske overnatter, og synes, det er meget sjovt at have en pige med inde i kabinen en aften. Ja, så det er under omstændigheder. Crawfords overordnede, mener, at han ser en sammenhæng, hvor der ikke er nogen, og de nægter at gøre den her efterforskning til en officiel seriemorderjagt. Så den kære politimand der, Brian Crawford, han står sådan lidt alene med sine teorier. Så er det, vi møder to FBI-agenter, Rebecca Lombardo og Carl Helter. Og de har gang i deres egen helt anden efterforskning. De forsøger at fange 6 forbrydere. Og det gør de ved at sætte nogle sting-operationer op, hvor Rebecca hun går undercover og venter på et hotelværelse, og så kommer der en eller anden fyr, og så snupper de ham. Og i øjeblikket, der er de ude efter en specifik fyr, som bliver ved med at smutte for dem, på trods af, at de har lavet sådan flere aftaler på forskellige moteller med ham. Og her er det så, at de her to efterforskninger krydser hinanden, fordi det begynder at gå op for politimanden og de to FBI-agenter, at de efterforsker samme mand. Og mens det sker, så følger vi publikum altså. Vi følger den rigtige morder, som alle de her politifolk jager. Han er en harmløst udseende lastbilchauffør med en sød kone derhjemme og en bedårende datter og alt sådan noget der, men ikke desto mindre så nyder han netop at samle unge piger op. Han holder dem fanget i dagevis, og så dræber han dem og dumper deres lig et andet sted i nærheden af en landevej. Og den her morder har netop slået kloen i sit seneste offer. Og det betyder altså, at for en stund, i hvert fald i en måske en uges tid eller sådan noget, så er hun rent faktisk i live endnu, fordi han slår ikke de her piger ihjel øjeblikkeligt. Og det betyder så, kan vores helte fra ordensmagten så lægge alle deres spor sammen og kombinere deres talenter og fange den her morder, og kan de gøre det, inden han får slået endnu en ung pige ihjel? Det er plottet her i Midnight in the Switchgrass. Og bare lige for en god ordens skyld, så man ikke skal sidde og tænke over det. Switchgrass er det her virkelig høje græs, som man, ja, som man nærmest som person kan forsvinde i, som er i nogle af de her ja, varmere stater i USA blandt andet. Og det er så der, filmen har fået sin titel fra, men ellers betyder det ikke sådan noget specielt. Alrighty, lad os lige tage et kig bag kameraet. Instruktøren af den her film hedder Randall Emmett. Det er hans instruktørdebut, men han er normalt producer, og han har produceret tonsvis af ting. Noget af det, han har produceret, er for eksempel sådan noget med en relativt høj profil som The Irishman eller Mile 22, som vi også har anmeldt her i kassen. Og så derudover har han produceret en shitastic load af shitastic film. Og det er alle sammen sådan nogle, som Bruce Willis er med i. Så det er sådan noget som Vice, hvor Bruce Willis er med i fra 2015. Det er Precious Cargo
med Bruce Willis, det er Speed Kills med John Travolta, det er Survive the Night med Bruce Willis, og det er Force of Nature med Emil Hirsch. Så, og det er så åbenbart det, han har lavet indtil videre, men nu synes han, han vil træde bag kameraet og prøve at instruere, og det er så det, han har gjort her. Vi kommer tilbage til senere, om det var en god idé. Lad os kaste et blik på rollelisten. I hovedrollen som Officer Byron Crawford, der har vi altså Emil Hirsch, og ham har vi jo haft i kassen og skille i gang i forbindelse med sådan noget som Force of Nature, Never Grow Old, The Autopsy of Jane Doe og Taking Woodstock. Og mange af os husker ham fra den fabelagtige Into the Wild, og så var han jo med i den dybt charmerende The Girl Next Door fra 2004. Det var sådan der, vi... tror jeg, sådan første rigtig gang, sådan rigtig stødt på ham første gang. Det var Emil Hirsch. Som Rebecca Lombardo, den ene af de her to FBI-agenter, der har vi altså Megan Fox, og hende har vi jo rent faktisk haft stor held med her i kassen i den seneste tid i sådan noget som Rogue og Till Death. Som Carl Helzer, hendes marker, der har vi netop Bruce Willis, og ham har vi ikke haft så meget held med her på det sidste. Han har været med i sådan nogle film som Breach og Cosmic Sin, som vi har snakket om her i kassen, og ingen af dem var særlig gode. Men det kommer vi også tilbage til. Som seriemorderen, den skumle lastbilschauffør der, som hedder Peter i her i historien, der har vi Lucas Haas. Yes, den lille, søde knægt fra Witness. fra 1985. Han er jo altså vokset op nu og er blevet en ældre herre, en voksen herre, må vi hellere kalde ham. Vi har stødt på ham i adskillige film sådan op igennem hans karriere. Han var super cool i Brick fra 2005, hvor han spillede en gangsterboss jo. Han var med i Inception. Vi har haft ham i kassen før i forbindelse med Dark Was the Night, og han var åbenbart også med i First Man som Mike Collins, men det må jeg indrømme, det kan jeg faktisk ikke rigtig huske. Men så tilfælde har vi haft ham i kassen et par gange. Men under alle omstændigheder, så er det altså Lucas Haas, der spiller seriemorderen i den her film. Det er lidt rystende, for han ligner stadig den lille knæk for Witness. Men sådan er det. Derudover så dukker Michael Beach op i en lille rolle. Det har nogle de fleste måske vil huske fra Third Watch. Og så har vi Welker White som en af de her ofres mor. Simpelthen en sørgende mor. Og det er hende folk nok bedst vil kunne huske som Louis Byrd i Goodfellas. Hende, der smugler stoffer for Ray Liotta's karakter. Og hun var jo så, det var så Martin Scorsese-film, og hun var jo så også med i The Irishman som Josephine Hoffa. Og som var Jim Hoffas kone, går jeg ud fra. Det kan jeg ikke lige huske, hvad det var for mig. Men hun, det er en meget lille rolle i Irishman. Den var hun jo så også med i. Og det er jo så altså den selv samme Irishman, som Randall Emmett, instruktøren, har produceret tidligere. Så it's all connected, som vi plejer at sige. Derudover så skal vi også lige have med på rollelisten en ganske kort præstation fra Machine Gun Kelly, eller Colton Baker, som hans civile navn jo i virkeligheden er, som spiller Calvin the Pimp. Og ham har vi haft i kassen adskillige gange før. Han var med i Nerve, Bird Box, Captive State og Project Power. Er et skarn, hvis jeg overhovedet ikke kan huske, at jeg har nævnt ham før, på trods af, at han har været 4 gange med i kassen. Under omstændigheder, grunden til, at han er sjov her i denne her sammenhæng, det er, at det her, det var åbenbart filmen, hvor ham og Megan Fox mødtes og blev kærester på. Så det er jo ikke sådan vigtigt i forbindelse med filmen, men det er bare sådan en meget sjov lille detalje. Så det er rollelisten her i Midnight in the Switchgrass. Let me give you some background. A couple years ago, I got assigned 2 Jane Doe cases. Both drug-friendly truck stop prostitutes. Both dumped off the I-10. Both strangled, assaulted, bitten in bodies, suggestively staged in view from the highway. Now, nobody wanted to touch it. Just an impossible to get around. And then another body turned around. And then another. Until we had 6. And a bona fide serial killer. Who worked that for the Bureau? A whip smart analyst with the State Bureau built a profile. FBI gave it to a behavioral specialist to confirm what we knew. Why? Male, truck driver, mid-30s, but nothing groundbreaking.
some people, they just think that the girls, you know, the hookers and the druggies, they got what they had coming. What do you believe? A hard luck in life don't make you any less of a human. Everybody needs a chance to get back on their feet. Hvis jeg skal være helt ærlig, så har jeg faktisk gået og glædet mig en lille smule til at se den her film, Midnight in the Switchgrass. Og det har jeg altså gjort velvidende, at det jo sagtens kunne gå galt, og det her kunne vise sig at være endnu en af de her shitty direct-to-video thrillers. Og ja, jeg ved jo, hvad jeg går ind til, men nogle gange så kan man jo ikke lade være alligevel med at gå og glæde sig lidt. For jeg synes også, historien lød meget cool om... Som jeg nævnte tidligere, Megan Fox har jo altså dukket op i et par gode film, der gav mig lidt positive tanker imod hende som skuespiller, og jeg håbede, at det kunne hun også vise noget af i den her film, og jeg håbede, at den her film vil overraske og levere varen mod alle odds, må vi hellere konstatere. Well, desværre så må vi også konstatere, at Midnight in the Switchgrass... Det er desværre lige den film, jeg frygtede, det var en direct-to-video thriller, der ikke er skide fantastisk. Men den har alligevel en snært af noget, der gør den en lille smule mere interessant end de fleste direct-to-video film. Faktisk starter den her film meget overbevisende. Jeg blev faktisk ret positiv lige de indledende faser i filmen. Den har sådan en langsom, omhyggelig etablering af historien. Vi finder det første lig, den her tilfældige gut, der falder over det her lig et sted, og så kommer den her garvede politimand, der efterforsker den her seriemorder, og der er sådan en super alvorlig stemning, der er rimelig effektiv i filmen, og så lidt senere... eller også er det næste scene allerede igen, der har filmen en virkelig stemningsfuld sekvens, fordi den bruger Dire Straits' Brothers in Arms, eller rettere sagt, det cover af den sang. Den bruger den som baggrundsmusik til en scene, hvor en pige, sådan åbenlyst beruset, eller fuld af stof, eller hvad hun er, hun vælter ud af et hotelværelse, og begynder at stavre gennem natten, og går forbi alle de her truck drivers, og så ved jeg, åh, crap, hun bliver snuppet af en af de her truck drivers, og ja, ganske rigtigt, en super stemningsfuld og virkelig hård sekvens, så og det er det, der er så forbandet ved den her film, fordi man når lige at tænke tanken, hey, måske er den her film okay, der er sådan nogle stemningsfulde ting, der er en ret cool etablering af det hele, og så klipper jeg til en scene med Bruce Willis, der ser fuldstændig ugidelig ud, og så Megan Fox, der er så totalt dulled op og ligner en luder, og tænker man, okay, alright, fair enough, og så får vi en rodet, ulogisk scene, og så er det, vi er havnet direkte i det der shitty direct-to-video-territorie, som det så ud, som om filmen havde undgået, i hvert fald lige til at starte med. Så, men det illustrerer også meget godt, hvad der er den her films gennemgående problem. Den er helt vildt ujævn. Altså, en scene kan være næsten fejlfri og fungere udmærket, og så den næste scene er noget tjusket rod. Der kan være en scene, der har glimrende og udmærket skuespil, og så er den næste scene sådan fuldstændig stiv og akavet, og ja, det går fra den ene yderlighed til den anden, og der er desværre flest af de her akavede stive scener, og med hovedparten af dem involverer Bruce Willis, så, som man måske ikke regner ud. Og ja, det giver sig en udmærket chance for lige at tage et view ned over skuespillerne ganske hurtigt. Lad os starte med Emil Hirsch. Fordi selvom plakaten og Blu-ray-coveret lover, at det her det er en Bruce Willis Megan Fox-film, det er de to, der er på coveret, selvom det bliver lovet os, så er det her rent faktisk Emil Hirsch's film. Det er ham, der har hovedrollen i Midnight in Switchgrass. Det er også derfor, det er ham, vi møder først, som den her betjent, der mistænker, at der er en seriemorder. Og Emil Hirsch er for det meste udmærket i den her film. Han kæmper med det materiale, han får af manuskriptet, og det skal vi nok snakke mere om senere. Og man fornemmer, at han mangler støtte fra en erfaren instruktør. Det føles som om den her skuespiller,
han svæver lidt rundt og kan ikke rigtig ramme en konsistent tone fra den ene scene til den næste. Altså, det er sådan noget, jeg mener med, at man savner sådan en sikker hånd fra en erfaren instruktør, at scenerne er ujævne hele tiden og ikke kan holde det samme niveau. Men ellers, bortset fra det, så er Emil Hirsch okay i den her film. Det samme kan man desværre ikke sige om Megan Fox. Jeg vil fastholde, at hun ikke er fejlkastet i den her rolle, og jeg vil ovenkøbet påstå, at hun kunne have spillet den her rolle effektivt. Hun kunne have spillet rollen effektivt, men det gør hun ikke. Fordi på intet tidspunkt så fremstår Megan Fox som en introvertig FBI-agent. Det gør hun simpelthen ikke. Ideen er, at hun skal være den her lidt barske agent, der jo altså er involveret i jagten på de her sexforbrydere, og de ofre er ofte kvinder, og man kan fornemme, at ideen er, at hun skal tage det sådan personligt, at det er sådan en personlig vendetta for hende, at hendes køn er målet for det, de her forbandede forbrydere. Og det er, altså, det er jo altså meget fint, det er en udmærket karakter at have med. Men Megan Fox ligner ikke en FBI-agent. Hun snakker ikke som en FBI-agent. Hun opfører sig ikke som en FBI-agent. Og Megan Fox, hun virker også fuldstændig fortabt i sine scener. Hun er også ude af stand til at ramme en eller anden form for jævn tone. Og så er der jo også det forbandede ved Megan Fox, er at hun er en vanvittig smuk kvinde. Og hun ligner en model i den her film. Hun har det her perfekte modellook med det her lange, sexede hår, og lige de her strategisk placerede hårtotter, der dækker sådan hendes ansigt, og det er alt sammen meget fint. Men det er jo ikke sådan, en FBI-agent vil se ud. Bare sådan en simpel ting, som at tænke over hårdesignet på Megan Fox's karakter, det havde hjulpet filmen. Altså, hvis man nu tænker den her karakter, okay, vi har en kvindelig FBI-agent, hun er relativt ung, hun arbejder i en, hvad der må betragtes som en mandeverden og et mandejob et andet sted, det tror jeg er fair nok at sige. Og den her karakter, en kvinde i den verden, hun må formodentlig kæmpe en daglig kamp for at blive taget alvorligt. Sådan en karakter, sådan en kvindelig figur vil ikke forsøge at se sexet ud på den måde, som Megan Fox gør i den her film. Sådan en person vil sætte håret op i en stram knold, eller klippe sit hår kort, og hun vil tage mandetøj på, og hun vil gøre, hvad hun kunne for at minimere sin sex appeal, så hun kunne blive taget alvorligt af mændene og spille med på deres bane. Og det er jo sådan noget, man bare kan gøre i kostymedesign og hårdesign. Man kan indikere, hvad det er for en type personlighed, der gemmer sig bag den her karakter. Hvis bare man havde gjort det, hvis bare man havde tænkt over hendes hårdesign, hendes kostymedesign, så havde man måske ovenkøbet hjulpet Megan Fox som skuespiller med at sælge den her rolle. Men der er altså ingen instruktør, der har tænkt over det. Og der er heller ingen kompetent instruktør, der kan guide Megan Fox igennem den her rolle og hjælpe hende undervejs. Og hun virker altså fortabt. Hun virker, som om hun ikke ved, hvor hun skal kigge hen, og som om hun ikke ved, hvor hun skal føle i de enkelte scener. Sådan havde det ikke behøvet at være, fordi der fornemmer man igen, synes jeg, at der mangler en seriøs instruktør bag kameraet. Og det bringer os videre til Bruce Willis, som Megan Fox's makker, og ja, vi har jo snakket om det mange gange før, og jeg har nævnt det i forbindelse med flere af de her low-budget film, som Bruce Willis han laver. Jeg fatter simpelthen ikke, hvorfor han bliver ved med at tage de her roller. Så godt kan de ikke betale. Han er jo på sættet vitterlig en dag på de her film, og han laver ikke andre film sådan, som sådan. Hvis jeg sådan tæller ned over hans CV og sådan smækker alle de her film i den her kategori sådan, og tæller dem op, der er plads i den her kategori, der low budget thriller, director video thrillers. Hvis man gør det, så nærmer vi altså, at han har lavet 20 af de her film de sidste 10 år. Og han har nærmest ikke lavet noget sådan, altså, virkelig stort, der virkelig har battet i de sidste 10 år. Han har bare lavet de her, og der står 10 yderligere af den her type billige direct-to-video thrillers på hans CV, som sådan coming attractions, eller som in production eller pre-production. 10 yderligere. Altså,
Og i de fleste af de her film, som Bruce Willis dukker op i, så spiller han jo ligesom han gør her. Han virker simpelthen ikke, som om han er til stede i scenerne. Han virker ikke, som om han ved, hvad der foregår. Han sidder bare og stiger ud i luften i ingenting og fyrer mekanisk sine replikker af. Der er ingen varme, der er ingen charme, der er ingen indlevelse i hans præstation. Det tæller for alle de her low-budget direct-to-video-film, som dem jeg har stødt på i hvert fald, for det meste. Nu ved jeg selvfølgelig, at film ikke har råd til det her, men jeg kan ikke lade være med nogle gange at tænke tanken, wow, gad vide, om han overhovedet har været på sættet, og de bare har greenscreenet ham ind i alle scenerne, uden han har været i nærheden af skuespilleren. Det er en film, som den er naturligvis ikke råd til, og de kunne heller ikke lave det så godt her. Men det er simpelthen sådan, han fremstår i de her scener, Bruce Willis. Han fremstår, som om han ikke er til stede med de andre skuespillere i scenerne. Han opfører sig nærmest, som om han var et, hvis man vil tilgive mig the pun, som om han var et spøgelse. Og han bliver ved med at lave de her film. Som sagt, han er oppe på 20, der kommer 10 til. Hvad fanden i helvede tænker han på? Hans legacy er jo totalt ødelagt på det her tidspunkt. Nå, men nu skal du ikke lyde sådan, som om det hele her er Bruce Willis' skyld. Det er heller ikke alle skuespillernes skyld. Det er heller ikke instruktørens skyld, det hele. Fordi der er altså også noget fundamentalt galt med manuskriptet til Midnight in the Switchgrass. Det er bare ikke godt. Altså overordnet set, så er historien i den her film jo sådan set fin. Altså rammen er fin, og grundhistorien fungerer sådan på papiret, alt andet lige. Men det er selve rejsen gennem den her historie, altså måden vi bevæger os fra scene til scene på, måden filmen den er struktureret på, det er det, der ikke fungerer, det er det, der er mangelfuldt. Den her film, den mangler skarphed, den mangler fokus. Der er jo altså en ung kvindes liv på spil her, i noget af tiden i hvert fald. Der er sådan et tikkende ur, der skal fortælle os, at vi er altså ved at løbe tør for tid, den her kvinde kan blive myrdet, når det skal være, og det kan man slet ikke mærke på filmen. Den chokker bare sådan dovent afsted. Der er ikke rigtig nogen former for energi eller desperation i det meste af filmen i hvert fald. Der er nogle få momenter, hvor det dukker op til overfladen. Og så får filmen aldrig den her sådan treenighed til at fungere. Altså ideen er jo lidt, at vi har den her morder, vi har den mandlige betjent, der jager morderen, fordi det er den rigtige ting at gøre. Han er en righteous cop, han er ovenkøbet religiøs og sådan noget, så man fornemmer, at det er hans calling, han skal fange den her morder, fordi it's the right thing to do. Og så er der den kvindelige FBI-agent, man fornemmer mere jager de her morder, de her sexforbrydere, fordi hun er pissed off. Og det er en meget god treenighed at have den her dedicated cop og den her FBI-agent og så den her morder. Men de her tre dele af historien, de hakker bare derudad. Og hvis man undrer sig over, hvorfor jeg stiller en treenighed op, så hvis jeg ikke lige fik sagt det, så ryger Bruce Willis relativt hurtigt ud af historien. Han er nærmest ikke med. men sådan er det. Anyway, altså de her tre dele af historien, de hakker sådan underligt derudad, og vi får aldrig følelsen af, at der bliver sådan opbygget et drama, der sådan intensiveres, og at nettet strammer, og deadline nærmer sig, og det hele sådan kører op i en spids. Det får vi aldrig rigtig fornemmelsen af på en ordentlig måde i hvert fald. Og derudover, så er der også nogle andre ting, manuskriptet gør forkert. Der er mange dele af historien, der er dårligt kommunikeret. Jeg tror i hvert fald, det manuskriptet, det kan selvfølgelig også være, det instruktionen eller i postproduktionen, det er gået galt, men lad os nu sige, det manuskriptet. Altså for eksempel det her med, at der er ingen, der tror på, at det er en seriemorder, der er på spil. Hvorfor ikke? Altså, en række kvinder bliver fundet, myrdet på relativt samme måde. Altså, det er da ikke usandsynligt, at der skulle være en seriemorder på de her landeveje, der benytter sig af samme toget. Hvorfor har den her politimand problemer med at overbevise sin overordnede, om i det mindste ikke bare at tjekke sådan forbindelsen ud mellem de her lige? Altså, det er sådan bare en af de mange ting, som filmen bare sådan slynger ud, uden at komme med sådan overbevisende argumenter for, hvorfor det er sådan, det forholder sig. Og undervejs er der flere og flere scener, som vi bliver præsenteret for, der også er ulogisk, eller bare virker som det rene vrøvl, og ja, igen, jeg ved ikke, om det er manuskriptet eller instruktørens skyld, eller en kombination af det, men det er i hvert fald, ja, det er noget vrøvl. Altså, bare tag sådan en scene, som, hvor Emil Hirsch, han skal hjælpe en kollega, så han ræser hjem for at åbne sin gemmer og hive to pistoler frem, fordi nu skal han ud og redde den her kollega, men han har allerede en pistol, som vi lige så ham gå rundt med, og
Og senere, når vi ser ham i filmen, så har han ikke de der ekstra pistoler, han skulle ræse hjem for at finde. Så hvad var det egentlig, der skete der? Hvorfor skulle han ræse hjem og hente de her pistoler? Han har en pistol i hånden. Og, altså, det er sådan noget, der ikke giver mening, hvor man tænker, hvad har de egentlig tænkt på der? Der er også en scene, hvor Megan Fox, hun åbenbart pludselig har fået noget bedøvende middel i en bar. Og det er sådan en potentiel dramatisk og farlig situation, fordi hun er jo altså undercover, og hvis hun ikke kan styre situationen, så kan det gå rigtig, rigtig galt. Men filmen glemmer sådan bare lige at vise, hvornår og hvordan hun er blevet bedøvet. Jeg måtte simpelthen sidde og se den scene igen og tænke, hvor er det moment, hvor der bliver kommet noget i hendes drink? Det er der ikke. Og det er sådan nogle ting, altså, så ja, for at vende tilbage til pointen fra tidligere, Midnight in Switchgrass, den er altså præcis det, jeg frygtede den var. Den tog ud til at være fra start sådan en ineffektiv, ujævn, tjusket direct-to-video thriller. Og jeg vil altså våge den påstand, også grundet det med, at jeg synes, historien lød cool. Jeg vil våge den påstand, at det behøvede ikke at være sådan. Der er en historie i denne her film, der kunne have virket. Stacy, she told me to come see you, like, about a job or something. Fuck is Stacy. You gotta be the stupidest motherfucker in all of Pensacola. I thought you'd be long gone by now. What the fuck, lady? I'm only gonna ask you this one fucking time. Who did you send away Thursday night? What? You said you sent my date packing Thursday. Who was he? The fuck if I know. I was high, man. How many girls' lives could I save right now? All right, he was a truck driver who's been around a couple times. That's all I know. All right, I went up to him, asked him what the fuck was up, and he pulled off quick. Big Dallas told me he had some new girl in 106, so I went up to see who it was. And you know what the fuck what happened? What does he look like? A white truck driver. Who does he drive for? Should I know? Fucking think you tweet. Oh, okay. I had someone point him out. He tried to cuff one of my girls. That's it. Lightning bolt. He had a lightning bolt on his truck. Og det er jo så på det her tidspunkt, at vi hiver fat i det, der burde være denne her films trumfkort. Den modbydelige seriemorder, der jager de her unge piger og gør slemme ting ved dem og myrder dem. Well, det viser sig, at denne her morder i den her film er en rigtig person. Fordi Midnight in the Switchgrass er faktisk delvis baseret på den morder, der hedder The Truck Stop Killer. Robert Ben Rhodes, som hærgede i USA naturligvis i sådan cirka 1975-1990, det er en rigtig morder. Altså, i 1990, så løb han tør for held, og så blev han fanget, og han blev dømt til livstid for et af de her mord, man kunne pinde på ham, og så blev han dømt for noget flere mord senere og sådan noget. Og han er stadig i live. Han sidder simpelthen i fængsel på livstid i øjeblikket i USA. Han er til 75 år, tror jeg, der var aldrig noget i den stil. Så det er en rigtig morder og en rigtig sag, som den her film baserer sig på. Men hvis jeg ikke fik nævnt det ordentligt, Midnight in the Switchgrass er delvist baseret på den her morder. Og det kunne også klare nogle af de her problemer, som filmen løber ind i. Yderligere problemer, som filmen løber ind i. Fordi hvis man bare havde taget den her morders historie, så havde filmen jo været slam dunk, fordi det skete i virkeligheden, og det er super grumt, og det er vildt fedt. Det er en vildt fed historie at fortælle på en film, men det nægter den her film af en eller anden grund at gøre. Den nægter at holde sig til den rigtige historie, så der kommer en masse rod ind i portrættet af den her morder. For eksempel så får den her film ikke forklaret ordentligt, hvad lastbilchauffør-morderen gør i den her film. Altså, han holder en pige fanget i sin lade, ser vi. Og så pludselig går han til et hotel, og improviseret, så dræber han en anden pige på en ny måde. Og det er bare sådan, nå, det er forskellige måder, det der er underligt. Og hvad er det egentlig, han får ud af de der mor? Fordi film er sådan en underlig sky, når det gælder, for hans seksuel tilfredsstillelse af de her mor. Det er der noget, der tyder på, men og så alligevel ikke. I en scene, der sidder han sådan seksuelt opstemt og sniffer til en myrdet piges tøj.
Men i en anden scene, så dræber han en ung pige hurtigt, uden overhovedet at nå frem til noget som helst seksuelt. Der virker det som om, det er selve drabet, der er kernen til det her. Den rigtige morder voldtog sin offer i dagevis. Det ser vi ikke her, så det er lidt uklart om, vi skal forstå det sådan, at morderen i filmen også gør det. Igen, filmen er sky med at vise, hvad han egentlig kaster sig ud i. Og jeg indrømmer blankt, at alt, hvad jeg ved om seriemorder, det ved jeg fra andre film, så det kan godt være, at jeg ikke har styr på det. Men jeg troede egentlig, at seriemorder sådan var relativt konsekvente i deres metoder, sådan for det meste i hvert fald. Der er selvfølgelig altid undtagelser, der bekræfter reglen, men plejer man ikke også at sige, at det ofte er sådan enere, der finder på at være de her seriemordere? Well, morderen i den her film, han er for eksempel familiefar, og det virker underligt urealistisk, at han går ud og kidnapper unge piger, og så holder dem fanget i sin lade, sådan ved siden af huset, hvor hans familie bor. Altså, hvis de her piger, de skreg højt nok, så ville de kunne høre det i køkkenet, mens de stod og lavede aftensmaden. Det virker helt vildt underligt og urealistisk. Altså, virkelighedens truckstop killer, han var faktisk også familiefar, så de, okay, fair nok, det går mod, hvad jeg ved fra filmens verden, men fair nok. Den måde, han gjorde det på, det var, at han jo var langturschauffør, så han havde jo den her kæmpe lastbil, og han havde den her sovekabine bagerst i sin lastbil, som man kender sådan, så at de kan overnatte undervejs, de her lastbilchauffører, og at han havde altså indrettet den her sovekabine i sin lastbil til et torturkammer, til sådan en fangekælder nærmest, med alle mulige grumme ting, og det var så det, han gjorde undervejs. Han kidnappede pigerne, og så holdt han dem i fanget i sin lastbil. Og et eller andet sted, så giver det jo meget mere mening, end at slippe dem hjem og installere dem i laden ved siden af konen. Og den rigtige seriemorder der, han voldtog og torturerede sin offer i dagevis i denne her lastbil, mens han var on the road, og så dumpede han ligene formodentlig, før han tog hjem, og han slæbte dem altså ikke med hjem og installerede dem i laden 20 meter fra familien. Så det er igen en af de her ting, som filmen ikke rigtig får ordentligt styr på. Den laver om i forhold til virkeligheden, men den laver det til noget, der ikke giver mening. Og jeg forstår ikke rigtig, hvorfor man har gjort det, fordi den virkelige historie om den her truckstop killer er så grum, hvis man læser op på den, og hvorfor ikke bruge den? Altså, hvorfor lave den om til noget, der er mindre effektivt? Altså, en ting er, at man måske kan bruge virkelighedens historie en til en, at man er blevet til at ændre på nogle detaljer, men det er jo ikke det, den her film gør. Den ændrer på nogle radikale ting, som bare ikke giver mening, og så den ødelægger det hele for sig selv. Altså, den har en grum historie, som den kan bygge sin seriemorder på, og så nægter den at bruge det ordentligt. I don't get it. Men altså, det er bare en af de mange ting, jeg ikke rigtig forstår ved den her film, der ikke rigtig giver mening på bundlinjen. Nej, jeg må desværre konstatere, at Midnight in the Switchgrass, den er lige præcis så slap, som jeg frygtede, den ville være. Igen, den er ikke helt så håbløs, som man kunne tro, den ville være. Den mener det godt, filmen, hvis jeg skal sige det på den måde. Og der er altså et eller andet potentiale i den her historie, den er fat i. Både strukturen på historien, de her tre karakterer, og den her seriemorder, den er fat i. Der er et eller andet, der kunne komme til at fungere der. Men den her film, den er næsten kronisk ude af stand til at udnytte det fulde potentiale af noget som helst, den har disket op med. Så det er vildt underligt. Der er effektive momenter her og der i filmen, men de drukner altså i middelmådigt, amatøragtigt vås undervejs, og hver gang Bruce Willis dukker op i den her film, så knækker den, og så får man lyst til at råbe, hvad fanden i helvede tænker du på, Bruce? Hvorfor bliver du ved med at gøre det her? Ja, men ikke desto mindre, der er en alvorlig tone i filmen, og der er et alvorligt emne i filmen, så det er lidt svært at blive sur på den her film på samme måde, som jeg bliver sur på film, hvor Bruce Willis han dukker op i en science fiction historie, hvor han skal redde universet og Cosmic Sin, eller hvad det var, den hed. Altså, den kan jeg godt blive sur på, men det er lidt svært at blive sur på den her film, fordi den er så super og så alvorlig. Og det betyder også, at jeg er ikke sådan rigtig sur på den her film, Midnight in the Switchgrass. Jeg er bare ærgerlig over, at den ikke er bedre, end den er. Mm.
Midnight in the Switchgrass kan ses på VOD. Den er ude på DVD og Blu-ray i USA og DVD i England. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til Kassen med David Bjerre.